Sil. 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 Tem. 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 Skilt. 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 Far. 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 Skarp. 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 Temmelig. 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 Handske. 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 Svag. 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 Ønske. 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 Flagermus. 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 Sil. Sil. Døm. Døm. Skilt. Skilt. Far. Far. Skarp. Skarp. Temmelig. Temmelig. Handske. Handske. Svag. Svag. Ønske. Ønske. Flagermus. Flagermus. Kontakt. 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 Tonehøjde. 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 Råbe. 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 Favorisere. Favorisere. Favorisere.
favorisere gæld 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 bestyrelse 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 kamera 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 korrekt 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 response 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 opmærksomhed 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 kontakt kontakt tonehøjde tonehøjde råbe råbe favorisere favorisere gæld gæld bestyrelse bestyrelse kamera kamera korrekt korrekt respons respons opmærksomhed opmærksomhed glas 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 energi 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 sjov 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 lugt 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 komplet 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 acceptere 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 fornuftig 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 stereoanlæg stereoanlæg
Stereoanlæg. Stereoanlæg. Længere. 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 Koncentrere. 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 Glas. Glas. Energi. Energi. Sjov. Sjov. Lugt. Lugt. Komplet. Komplet. Acceptere. Acceptere. Fornuftig. Fornuftig. Stereoanlæg. Stereoanlæg. Længere. Længere. Koncentrere. Koncentrere. Alvorlig. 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 Enig. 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 Forbindelse. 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 Medicin. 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 Negativ. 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 Måske. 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 Værksted. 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 Svinge. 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 Fødsel. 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 Dyr. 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 Alvorlig. Alvorlig. Enig. Enig. Forbindelse.
Forbindelse. Medicin. Medicin. Negativ. Negativ. Måske. Måske. Værksted. Værksted. Svinge. Svinge. Fødsel. Fødsel. Dyr. Dyr. Til. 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 Også. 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 Op. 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 Varm. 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 Oh. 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 Bestil. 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 Tæt. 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 Urskive. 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 Tegne. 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 Til. Til. Også. Også. Op. Op. Varm. Varm. Du. Du. Åh. Åh. Bestil. Bestil. Tæt. Tæt. Urskive. Urskive. Tegne. Tegne.
Lyt. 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 Sitte. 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 Svare. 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 Syn. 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 Sæd. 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 So. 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 Sto. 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 Sammen. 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 Lyt. Lyt. Sitte. Sitte. Svare. Svare. Syn. Syn. Sid. Sid. Så. Så. Stå. Stå. Det. Det. Sammen. Sammen. Arbejde. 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 Naturlig. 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 Rolle. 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 Del. Del. Del.
Del. Bebrejde. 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 Egenskab. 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 Defekt. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Bevis. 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 Fabrikant. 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 Arbejde. Arbejde. Naturlig. Naturlig. Rolle. Rolle. Del. Del. Bebrejde. Bebrejde. Egenskab. Egenskab. Defekt. Defekt. Et hår. Et hår. Bevis. Bevis. Fabrikant. Fabrikant. Sky. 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 Affald. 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 Forsøg. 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 Klon. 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 Medicinsk. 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 Vild. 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 Ingeniørarbejde. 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 Genetiske. Genetiske.
Genetiske. Genetiske. Radise. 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 Helt bestemt. Helt bestemt. Helt bestemt. Helt bestemt. Sky. Sky. Affald. Affald. Forsøg. Forsøg. Klon. Klon. Medicinsk. Medicinsk. Vild. Vild. Ingeniørarbejde. Ingeniørarbejde. Genetiske. Genetiske. Radise. Radise. Helt bestemt. Helt bestemt. Blæse. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. År. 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 Gen. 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 Genetisk. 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 Frø. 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 Udråb. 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 Krukke. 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 Låse. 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 Blod. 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 Blæse. Blæse. Træk vejret. Træk vejret. År.
år. Gen. Gen. Genetisk. Genetisk. Frø. Frø. Udråb. Udråb. Krukke. Krukke. Låse. Låse. Blod. Blod. Prøve. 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 Helt. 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 Stang. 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 Smerte. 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 Fod. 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 Rulle. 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 Berolig. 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 Håber. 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 Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Stolpe. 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 Prøve. Prøve. Helt. Helt. Stang. Stang. Smerte. Smerte. Fod. Fod. Rulle. Rulle. Berolig. Berolig. Håber. Håber. Ingen af dem. Ingen af dem. Stolpe. Stolpe.
Undergrundsbane. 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 Projekt. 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 Kvalitet. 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 Stof. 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 Måltid. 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 Turist. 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 Ballon. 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 State. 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 Pakke. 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 Smil. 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 Undergrundsbane. Undergrundsbane. Projekt. Projekt. Kvalitet. Kvalitet. Stof. Stof. Måltid. Måltid. Turist. Turist. Ballon. Ballon. State. State. Pakke. Pakke. Smil. Smil. Tobak. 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 Advar. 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 Kampagne. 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 Frimærke. Frimærke. Frimærke.
Frimærke. Du. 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 Forhindre. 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 Forerne. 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 Valg. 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 Medlem. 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 Parlament. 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 Tobak. Tobak. Advare. Advare. Kampagne. Kampagne. Frimærke. Frimærke. Du. Du. Forhindre. Forhindre. Forerne. Forerne. Valg. Valg. Medlem. Medlem. Parlament. Parlament. Misbrug. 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 Adskillelse. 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 Ægte. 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 Repræsentere. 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 Udpege. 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 Snørebånd. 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 Række. Række.
Række. Række. Formål. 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 Gravid. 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 Misbrug. Misbrug. Adskillelse. Adskillelse. Ægte. Ægte. Repræsentere. Repræsentere. Udpege. Udpege. Snørebånd. Snørebånd. Række. Række. Formål. Formål. Gravid. Gravid. Eksperiment. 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 Hjælp. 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 Fiasko. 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 Vellykket. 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 Hundevalp. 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 Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Daggry. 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 Hule. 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 Hæve. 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 Død. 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 Eksperiment. Eksperiment. Hjælp. Hjælp. Fiasko.
Fiasko. Vellykket. Vellykket. Et hundevalp. Et hundevalp. Ved siden af. Ved siden af. Daggry. Daggry. Pule. Pule. Hæve. Hæve. Død. Død. Hellige. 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 Nikke. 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 Ældre. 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 Høflig. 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 Baglæns. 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 Forvirre. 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 Misforstå. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Kunde. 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 Uhøfligt. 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 Hellige. Hellige. Nikke. Nikke. Ældre. Ældre. Høflig. Høflig. Baglæns. Baglæns. Forvirre. Forvirre. Misforstå. Misforstå. Brokke sig. Brokke sig. Kunde. Kunde. Uhøfligt. Uhøfligt.
Manager. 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 Tommelfinger. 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 Om. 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 Modbydeligt. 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 Gerne. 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 Skræmme. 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 Automobil. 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 Forurening. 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 Skærm. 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 Kølvandet. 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 Manager. Manager. Tommelfinger. Tommelfinger. Om. Om. Modbydeligt. Modbydeligt. Gerne. Gerne. Skræmme. Skræmme. Automobil. Automobil. Forurening. Forurening. Skærm. Skærm. Kølvandet. Kølvandet. Apparat. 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 Frekvens. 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 Stille. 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 Ryste. Ryste. Ryste.
Rødste. Angiv. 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 Indbygget. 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 Med mindre. Med mindre. Med mindre. Med mindre. Hensigt. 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 Sygdom. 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 Lig. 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 Apparat. Apparat. Frekvens. Frekvens. Stille. Stille. Rødste. Rødste. Angiv. Angiv. Indbygget. Indbygget. Med mindre. Med mindre. Hensigt. Hensigt. Sygdom. Sygdom. Lig. Lig. Miljø. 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 Våben. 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 Strøm. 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 Forurene. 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 Vækst. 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 Hurtig. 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 Pille. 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 Pris. Pris.
pris pris gade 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 bøf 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 milieu milieu våben våben ström ström forurene forurene vækst vækst hurtig hurtig pille pille pris pris gade gade bøf bøf skyskraber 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 ingeniør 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 dygtighed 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 forretning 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 bestå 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 kollegium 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 succes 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 skal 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 vanskelighed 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 fængsel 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 skyskraber skyskraber ingeniør ingeniør dygtighed
Dygtighed. Forretning. Forretning. Bestå. Bestå. Kollegium. Kollegium. Succes. Succes. Skal. Skal. Vanskelighed. Vanskelighed. Fængsel. Fængsel. Jern. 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 Smykker. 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 Udkast. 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 Kraft. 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 Tyr. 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 Mening. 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 For. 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 Kvittering. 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 Arkitekt. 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 Befolkning. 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 Jern. Jern. Smykker. Smykker. Udkast. Udkast. Kraft. Kraft. Tyr. Tyr. Mening. Mening. For. For. Kvittering. Kvittering. Arkitekt. Arkitekt. Befolkning. Befolkning.
Åndevandsbåd. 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 Køn. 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 Elendig. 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 Skrabe. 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 Dyb. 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 Tiltrækkende. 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 Synes. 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 Halt. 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 Fantasi. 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 Indtil. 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 Åndevandsbåd. Åndevandsbåd. Køn. Køn. Elendig. Elendig. Skrabe. Skrabe. Dyb. Dyb. Tiltrækkende. Tiltrækkende. Synes. Synes. Halt. Halt. Fantasi. Fantasi. Indtil. Indtil. Vedrørende. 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 Landsby. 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 Samarbejde. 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 Bureau. Bureau. Bureau.
Büro. Offentlig. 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 Vært. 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 Stolthed. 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 Forhold. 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 Værdifuld. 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 Venskab. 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 Vedrørende. Vedrørende. Landsby. Landsby. Samarbejde. Samarbejde. Bureau. Bureau. Offentlig. Offentlig. Vært. Vært. Stolthed. Stolthed. Forhold. Forhold. Værdifuld. Værdifuld. Venskab. Venskab. Ærlighed. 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 Traditionel. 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 Emne. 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 Prinsesse. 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 Fabel. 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 Fi. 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 Forhørte. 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 Fortælling. Fortælling.
Fortælling. Fortælling. Ulv. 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 Vær uenig. Vær uenig. Vær uenig. Vær uenig. Ærlighed. Ærlighed. Traditionel. Traditionel. Emne. Emne. Prinsesse. Prinsesse. Fabel. Fabel. Fi. Fi. Forhørte. Forhørte. Fortælling. Fortælling. Ulv. Ulv. Vær uenig. Vær uenig. Enten. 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 Ægteskab. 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 Nød. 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 Palads. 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 Bi. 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 Krabbe. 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 Ydeevne. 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 Henvise. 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 Forsendelse. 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 Enten. Enten. Ægteskab. Ægteskab. Nød.
Nød. Palads. Palads. Bi. Bi. Krabbe. Krabbe. Ydeevne. Ydeevne. Henvise. Henvise. Forsendelse. Forsendelse. Bruser. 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 Fyldning. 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 Skylle. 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 Ing. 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 Kvarter. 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 Cirkel. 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 Besked. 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 Udforske. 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 Sømand. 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 Ekspedition. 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 Bruser. Bruser. Fyldning. Fyldning. Skylle. Skylle. Ing. Ing. Kvarter. Kvarter. Cirkel. Cirkel. Besked. Besked. Udforske. Udforske. Sømand. Sømand. Ekspedition. Ekspedition.
leder, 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 leder. Videnskabelig, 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 videnskabelig. Begrav, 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 begrav. Sejle, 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 sejle. Saltet, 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 saltet. Adskille, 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 adskille. Minde om, minde om, minde om, minde om. Skine, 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 skine. Omskrivning, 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 omskrivning. Omrit, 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 omrit. Leder, leder. Videnskabelig, videnskabelig. Begrav, begrav. Sejle, sejle. Saltet, saltet. Adskille, adskille. Minde om, minde om. Skine, skine. Omskrivning, omskrivning. Omrit, omrit. Kapitel, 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 kapitel. Kanon, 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 kanon. Etablere, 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 etablere. Forsømme, forsømme, forsømme,
Forsømme. Skræmmende. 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 Nysgerrig. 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 Sorter. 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 Enestående. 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 Suk. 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 Ved. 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 Kapitel. Kapitel. Kanon. Kanon. Etablere. Etablere. Forsømme. Forsømme. Skræmmende. Skræmmende. Nysgerrig. Nysgerrig. Sorter. Sorter. Enestående. Enestående. Suk. Suk. Ved. Ved. Klima. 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 Forsigtigt. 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 Jul. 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 Onse. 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 Kontinent. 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 Østlig. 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 Håndvask. Håndvask.
Håndvask. Håndvask. Tilstand. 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 Vrag. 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 Klima. Klima. Forsigtigt. Forsigtigt. Jul. Jul. Pund. Pund. Onse. Onse. Kontinent. Kontinent. Østlig. Østlig. Håndvask. Håndvask. Tilstand. Tilstand. Vrag. Vrag. Imod. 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 Vis. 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 Flyve. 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 Time. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bilag. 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 Løve. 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 Rektor. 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 Forskellige. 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 Favorit. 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 Imod. Imod. Vis. Vis. Flyve.
Flyve. Time. Time. Brug for. Brug for. Bilag. Bilag. Løve. Løve. Rektor. Rektor. Forskellige. Forskellige. Favorit. Favorit. Alt. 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 Fremtid. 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 Lade. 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 Kan. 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 Læge. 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 Alle. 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 Efra. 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 Tænke. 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 Nu. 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 Hvad. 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 Alt. Alt. Fremtid. Fremtid. Lade. Lade. Kan. Kan. Læge. Læge. Alle. Alle. Efra. Efra. Tænke. Tænke. Nu. Nu. Hvad. Hvad.
Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Lille. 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 Besøg. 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 Lave. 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 Ris. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Verden. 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 Genbrug. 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 Gave. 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 A. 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 Vil have. Vil have. Lille. Lille. Besøg. Besøg. Lave. Lave. Ris. Ris. Lave om. Lave om. Verden. Verden. Genbrug. Genbrug. Gave. Gave. A. A. Liv. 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 Indhold. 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 Valse. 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 Romskib. Romskib. Romskib.
Romskib. Virkelig. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Forbløffe. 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 Troværdig. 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 Nemlig. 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 Barn. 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 Liv. Liv. Indhold. Indhold. Valse. Valse. Romskib. Romskib. Virkelig. Virkelig. I jord. I jord. Forbløffe. Forbløffe. Troværdig. Troværdig. Nemlig. Nemlig. Barn. Barn. Børnehave. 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 Forbipasserende. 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 Mønster. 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 To. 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 Siv. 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 Helikopter. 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 Nødvendig. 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 Hjelm. Hjelm.
Hjelm. Hjelm. Faldskærm. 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 Reservere. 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 Børnehave. Børnehave. Forbipasserende. Forbipasserende. Mønster. Mønster. To. To. Siv. Siv. Helikopter. Helikopter. Nødvendig. Nødvendig. Hjelm. Hjelm. Faldskærm. Faldskærm. Reservere. Reservere. Skade. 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 Herske. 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 Rykke. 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 Udstyr. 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 Inviter. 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 Manuskript. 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 Dig. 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 Roman. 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 Våd. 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 Mørk. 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 Skade. Skade. Herske. Herske. Rykke.
Brygge. Udstyr. Udstyr. Inviter. Inviter. Manuskript. Manuskript. Dig. Dig. Roman. Roman. Våd. Våd. Mørk. Mørk. Overflade. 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 Ilt. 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 Rotere. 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 Red. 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 Beskadig. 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 Flyde. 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 Lue. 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 Bevist. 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 Pjaltet. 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 Hvil i fred. Hvil i fred. Hvil i fred. Hvil i fred. Overflade. Overflade. Ilt. Ilt. Rotere. Rotere. Red. Red. Beskadig. Beskadig. Flyde. Flyde. Lue. Lue. Bevist. Bevist. Pjaltet. Pjaltet. Hvil i fred. Hvil i fred.
Strop. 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 Strålende. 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 Udsend. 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 Opslag. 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 Myre. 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 Græs. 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 Velkendt. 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 Glide. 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 Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Forbliv. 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 Strop. Strop. Strålende. Strålende. Udsend. Udsend. Opslag. Opslag. Myre. Myre. Græs. Græs. Velkendt. Velkendt. Glide. Glide. Undrer mig. Undrer mig. Forbliv. Forbliv. Charme. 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 Borger. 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 Menneskemængde. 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 Samle. Samle. Samle.
Samle. Begrænse. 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 Mikrofon. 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 Enkelt. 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 Edderkop. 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 Mand. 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 Hud. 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 Charme. Charme. Borger. Borger. Menneskemængde. Menneskemængde. Samle. Samle. Begrænse. Begrænse. Mikrofon. Mikrofon. Enkelt. Enkelt. Edderkop. Edderkop. Mand. Mand. Hud. Hud. Humør. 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 Blad. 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 Abe. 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 Kopi. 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 Kollektion. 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 Beskue. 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 Bundet. Bundet.
Bundet. Bundet. Spring. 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 Fromhed. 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 Humør. Humør. Blad. Blad. Ur. Ur. Abe. Abe. Kopi. Kopi. Kollektion. Kollektion. Beskue. Beskue. Bundet. Bundet. Spring. Spring. Fromhed. Fromhed. Eventyr. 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 Digter. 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 Udvikling. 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 Blitz. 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 Afbryd. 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 Recitere. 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 Eva. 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 Presserende. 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 Poesi. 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 Bur. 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 Eventyr. Eventyr. Digter. Digter. Udvikling.
Udvikling. Blitz. Blitz. Afbryd. Afbryd. Recitere. Recitere. Eva. Eva. Presserende. Presserende. Poesi. Poesi. Bur. Bur.